Der kom et til salgsskilt op over på den anden side af vejen. Og der lå et stort stykke jord, og jeg vidste, der var en anden byggematador, der havde betalt 4,5 millioner for det i 2006. Så det regnede jeg egentlig ikke med, at jeg havde nogen aktier i. Så blev det stående, og så på et tidspunkt blev jeg nysgerrig. Og så var det solgt næsten 10.000 kvadratmeter sat til salg til 1 million. Og så var det sådan pludselig nede i mit prisen. Så jeg ringede til ejendomsmægleren. Han sagde, ja, men der var sådan set skrevet en købsaftale. Nå. Hvad sådan set betød? Ja, der skulle have været betalt nogle penge, og de var jo så ikke kommet, som vi skulle. Men de regnede med det, de var på vej, det var bare lige... Jamen, han kunne lige få mit telefonnummer, nu det gik i vejret. Ja. Så skete der ikke noget. Der kom ikke sådan en solgt på. Så en dag jeg var oppe i byen, så kørte jeg lige ind og stak hovedet ind og sagde, skulle der jo være fængende historie, var det mindste? Jamen, det var blevet spændende. Fordi de der to fyre, der havde skrevet under, de vidste ingenting. Som i, de vidste ikke engang, hvilken bank de havde. Så nu er de der konkursadvokater op for Hellerup Havn blev lidt træt af dem og havde inviteret dem i byretten. Nå, så kan du sælge det til mig. Ja, sådan var reglerne jo sådan set. Det havde han godt nok aldrig prøvet i hans 35 år som ejendomsmægler, men sådan var reglerne jo egentlig. Det ville han lige snakke med konkursadvokaten. Så ringer han med en mor, giv et bud. Så bød vi 900.000. Okay, plus mor. Fodnoten er så, når man køber af et konkursbo. Hvis man så går ud og finder en gammel olietank, så er der slet ikke nogen tvivl om, at der er. Så jeg havde, ja, det store, der er i virkeligheden to grunde. Den store af dem havde tilhørt DSB, som et evakueringsareal. Og der er ingen, der ved, hvem de ville evakuere, eller i hvilken retning. Og det havde så været lejet som koloni herovre, at jeg har haft noget drivhus forstavdeling. Jeg kendte en, der havde været forstavdeling. Så jeg kørte ud til ham med en flaske rødvin og sagde, du skulle rundt og besøge dine gamle kolleger, og finde ud af, hvad der var i det drivhus, om der var et oliefyr. Og så kom han tilbage noget tid senere og sagde, der havde været komfort, hvor de har fyret med lokomotivkoks. Og det har vi fundet askeskuffen fra, så det er nok det. Vi har ikke fundet nogen olietank. Til gengæld har vi bygget et hus. En af de første ting, man som nørd kan gøre, det er, at man kan tage i det åbne geodata og se, om man har bygget sit hus det rigtige sted. Jeg har faktisk haft ret meget gavn af... Det er taget lidt skråt. Det er derfor, det ser ud som at tage forskelligt. Jeg har faktisk haft meget gavn af de her geodata undervejs. Både i forhold til at lave en tegning af, hvor man har tænkt sig at lave sin vej og sit hus og sådan noget. Men også sådan noget med højdemodeller. Så man ikke lægger sit hus i det laveste sted på grund af, hvor alt vandet kommer. Vi begynder at nærme os noget med privacy her. På Bornholm, autofotoet, der er taget på Bornholm i år i forhold, det har en opløsning på 10 cm. Hvilket vil sige, at det er henne, hvor topløs solbadning begynder at blive interessant. Jeg tror, det er 2016-billedet. Der kan man faktisk se, min kone gå rundt og lue over i haven. Varmeforbrug. Vores hus er bygget efter BR 2020. Bygningsreglement. Bygget efter, men godkendt efter 2015, fordi jeg gad ikke falde på en eller anden ting. Det her, det er varmeforbruget. Vi har jordvarme. Kilowatt-timer per dag kontra udetemperatur. Så vi skal simpelthen bruge 1,3 kilowatt-timer om dagen per grad, vi skal hæve temperaturen. Jeg har aldrig boet i et hus, der var yngre end 70 år. Jeg er født og opvokset i et hus med kombifyr, hvor man skulle fyre på, hvis man ville have et brugsbad om morgenen. Det er objektivt set fantastisk. Det er for 300 kvadratmeter hus. Elforbruget. Vi har købt 10.300 kWh af SK-forsyning. Vi har brugt 1859 fra vores solpaneler, og vi har solgt 1570. Det her, det er inklusive mit firma, som har et nogenlunde konstant forbrug herovre. Og derfor er det ikke repræsentativt for et almindeligt parcel. Men ikke desto mindre, niver det faktisk mere uden mere til halvdelen af strømmen. Det er fra 3 kW anlæg. Hvis du ser på, hvad strømmen er blevet brugt på, så den overvejende del af det, det er jordvarmepumpen. Så er mit firma, det bruger cirka samme størrelsesorden, det vil hente strøm og køling. Og så er der så privatforbruget hernede. Så, hvad er det,
står lige oven. Vaskemaskinen, tørretumbler og opvaskemaskinen. Her der er vi så bare kigget på privaten. Så der er jordvarmen lidt over alle delen. Komfuret bruger ikke så meget. Vi laver åbenbart ikke så meget mad. Vaskemaskinen, tørretumbler, opvaskemaskinen. Køkken generelt og lys generelt. Det overraskede egentlig mig, at billedet til sådan. Lys fylder så meget. Men det er fordi, man har alt muligt andet skræmmel i der. Fjernsyn, okay. Computer, støvsuger, boremaskiner, eller hvad man nu tænder for. Jeg havde egentlig regnet med komfuret lidt højere, men man bruger det jo kun en halv times tid hver dag, når det kommer. Jeg har simpelthen sat elmåler på bilen, så jeg kan følge med i, hvad der foregår. Hvor meget strøm bruger alle målerne så? En vand. Per styk. Hvor tit? Og så et eller andet over shoppen. Nej, den er bygget. Det er inklusivt tabt over så. Altså, shoppen er sådan et stykke korn. Og en milliorm eller. Så kommer vi til det her med internettet. Der kommer en lille gåde her, så vi ser, om vi kan løse den. Jeg ringede til Sofa. Og forklare mit husprojekt, og sagde, ja, det vil koste 19.000 kroner at trække et kortkabel derned. Okay. Så ringer jeg til at sige, ja, det vil koste 30.000 at trække et telefonkabel derned. Så stiller jeg sådan et vejskab op ved vejen, som jeg har. Og så vil jeg trukke 10 parts telefonkabel, rigtig med vaseline og det hele, et halvtomt kortkabel og 12 fiber. Ned til huset derfra. Og så ringede jeg så til Danmark og sagde, jeg vil godt have heroverfra og derover til en ADSL-forbindelse. Jeg sagde det så, 12.000 kroner. Jeg kan godt forstå det, hvis der kunne. Nå, så endte vi jo så med, at vi har to forbindelser hos Stofanet. Fordi min kone har hun arbejder inde på København. Hun er systemadministrator, som de der ancient DNA-folk på bioinformatik. Så hun har sådan en arbejdsgiverbetalt ind, og jeg har en ting. Så vi har sådan to sofa-modems, og så har vi en switch, og så kører vi en VLAN og gennem fiber, og så ned til hver vores fejlbrud. Han tager hendes fejlbrud, ikke? Hvor svært kan det være, siger vi så? Det viser sig, at det kan være meget svært. Når vi pingede fra gode penge i Københavns Universitet til sin egen firewall, er der ikke noget pakke til. Nogle penge fra sin firewall til Københavns Universitet, er der 50% pakke til. Det kan I så tænke lidt over. Vi slås med dig. Det er mit nuværende projekt. Vi bestilte vinduer og døre med magnetkontakter bygget ind i. Det var så ikke til skide kompetent i ledet af fabrikken, men okay. De virker stort set. Men ideen er så at serieforbinde kontakterne i hver rum og sætte modstand henover, og så måle den samlede modstand, så kan man se, hvilke rum, der er åbne vinduer og døre. De skal have forskellige værdier, ikke modstand? De skal have 13 forskellige værdier. Okay. Fordi der er i alt 169 forskellige serieforbindelser, hvis man vil kende forskel på at kunne finde to rum. Og man kan selvfølgelig kun bruge den fra standard modstandsstørrelse. Og rummeteret skal være nogenlunde billigt, hvilket vil sige, summen med de to største, de bliver med den mindste forskel, man bruger for at måle det. Det skal optimeres. Det er faktisk en forbavsende stor beregningsopgave, jeg har fundet. Den der maskine med de to epi-sokler. Den skulle hjemme stå inde, så. Og det meste er en måles. Men det her er sådan set den sjove del af det. Skal vi bruge det først? Men jeg kender svaret nu, den er færdig. Så her er et eksempel, men det er ikke den optimale. Der er mindst 5, der er bedre end det. Jeg tror faktisk, der er 6, der er bedre end det. Kører DB'en til den langsomt.
Men der er en lille projekt til den der. Det er der nemlig. Jamen, den skal lige bruge, den er ikke færdig med det endnu, det er det her system, det er pis. Jeg ved ikke, om man kan se det, der er omridset af huset her. Det er meningen, den skal sidde sådan strategisk i huset. Og så når det ændrer sig med, der er noget, der er åbent og lukket, så viser den lige billedet i et par minutter. Så kan man lige åbne hoveddøren, så kan man lige kigge, om der er noget, der er åbent andet sted, inden man går ind. Den koster 700 kroner. $100, den projekt. Den passer på en billig bund. Det er helt klart en løsning, der leder efter problemet. Et velbygget, moderne hus er meget, meget stille. Med velbygget, der mener jeg, at vi har bygget med et fast undertag. Normalt vil undertaget være sådan noget banevarer, sådan noget plastikpis, som fabrikanten garanterer holder i 10 år, mens teglene gerne skulle holde i 100. Og undertaget er der for, når teglene går i stykker. Det giver ikke mening. Et fast undertag koster 30.000 kroner. Det er fuldstændig omsvækket. Vi har bygget med tunge indervæg, fordi vi ligger 60 meter fra hovedjernbanen. Så ja, der er tænkt meget på støjdækning og vibrationsdækning. Det er noget, der hedder letbeton, hvilket vil sige, det er beton, hvor man har blandet 0-4 mm lika grus i. Så det vejer cirka halvdelen identitet af, hvad rigtig beton gør. Og det er meget mere rart at bore i. Men det er meget bedre end gasbeton. Det er meget stærkere end gasbeton. Og vi har funderet indervæggene, så vi ikke har en kæmpe stor betonplade, der kan stå og vibrere i takt med IC4-tog. Og så er der så isoleret med 35-45 mm mineralul alle steder. Og det vil sige, at man skal faktisk kigge på, hvor meget køleskabet larmer, før man køber det. For der er en væsentlig forskel på 36 og 43 decibel, skal jeg helt så sige. Det er den primære lyd i vores stue, det er køleskabet, der bobler og bobler og smutter og sprøjter og hvad sådan et ellers gør. Det havde vi altså. Ja, jeg skal ikke forestille mig, det ville blive. Og vi skulle også have flyttet vaskemaskinen og tørretumbleren meget længere bort fra stueområdet. Desværre så har vi kat, så den dør står altid åben. Skal I også høre, om de virker? Det skal jeg hele tiden, vi kan. men det er virkelig, det overrasker mig meget. Positivt, det er vidunderligt. Vi kan vitterligt ikke høre, at der kører en fyr med en gravmaskine lige udenfor, og vi har lidt fliser inde i huset. Det er helt stille. Inden længe vil vi have aktiv køling i huset. Vi har bygget et depotrum, som er 2x2 meter, så et viktualierum, hvor vi så leder af fat i jordkontakt og sådan nogle ting. Ikke? Men det tager faktisk kun 2 watt at hæve temperaturen 1 grad i det rum. Vi havde den at trække gardinerne for, da vi tog i sommerferie her i juli. Og så blev det altså 26 grader i huset. Fordi energivinduer, hvis lyset kommer ind og rammer noget, hvor det bliver lavet indbrud, så kommer det ikke ud. De tunge indervæg hjælper dem med døgnbalancen. Det er jo temperaturen ude hen over døgnet. Til gengæld, når de så først er blevet varme, så er de også varme. Køling via gulvvarme i Danmark er problematisk. Det giver næsten altid kondens. Så det vil ikke være løsningen. Og vi bygger ikke hus til at have ærkenvis i Danmark. Det skal vi til. Men er det ikke? Det er vi vel ikke nødt til at skulle til, hvis ikke man nødvendigvis behøver at have 35 mm plads ud i sin væg. Jo. Vi får flere og flere hele tiden. Så ja, det er jo et spørgsmål om komfort, ikke? Mm-hmm. Altså, men jo, vi vil se folk købe aircondition til Silvan og flyve hjem og gøre noget dumt. Jamen sådan noget med slangen, man skal uden for huset. Det er ikke alle, der har forstået det. Den mængde køling, man kan lave via ventilationssystemet, er rimelig marginal. Ventilationssystemet flytter simpelthen ikke luft nok til at lave den luft. Jeg sørgede for at få en ventilationssystem, der har den hedder en aktiv bypass. Hvor i stedet for at køre luften igennem varmevekslerne, kan den bare køre den udenom varmevekslerne.
Og det vil sige, om natten, om sommeren, hvor det er køligt udenfor, kan man sende den kølige luft ind i huset og køle huset ned på den måde. Ellers så vil varmevekslerne sørge for, at den kolde luft udefra bliver varmet op, før de bliver sendt. Men det virker også en anden måde. Når huset er varmt, vil varmevekslerne også sørge for, at indblæsningsluften bliver kølet af udblæsningsluften. Sådan så selvom der er 35 grader luft udenfor, så bliver der altså stadig blæst ind med 1 eller 2 grader over indtemperaturen. Det begrænser også, hvor meget huset bliver varmet op. Jeg har så lavet et lille stykke kode, Python, som går ind og kigger på, når bypasset er åben, så skruer den op for blæserne, så det bliver kølet ned mere, og så fik vi temperaturen i huset. Men hvis I bygger et hus, så skal I tænke på aktiv køling. Det bliver noget vigtigt. Det intelligente hus findes ikke. Jeg fik tilbudt alt muligt IoT-crap, og der er ikke noget af det, der er værd at røre ved. Hvis I går med tanker om at bygge et hus, så vil mit udgangspunkt være, at det skal være med. Det vi bygger i øjeblikket er noget skram. Hvis man går ud og køber et 20 hus i dag, så vil jeg tro, at det har en levetid på 30-50 år. På grund af de materialeløsninger, man har valgt. Den eneste måde at lave et hus grønt på, det er at gøre vi fortsætter. Den måde, vi bygger hus på, er meget fokuseret på ikke at spille energi ud, men vi er ikke fokuseret ret meget på ikke at spille energi ind. Heldigvis virker isolering generelt begge retninger. Men aktiv køling bliver et problem, og standardhus og typehus i Danmark kan ikke eftermonteres med aircondition. Hvad med solafskærmning? Men hvad er det? Nemmerne idé, men det er ikke nok. Det bliver ikke nok. Altså solafskærmning hjælper der ikke, når vi får strobenetter, for eksempel. Der er alt for ensidigt fokus på energiforbrug. Vi skal til at kigge mere på, hvor energien kommer fra. Det er inderligt ligegyldigt, at vi spilder energi, der kommer fra solceller. De ligger bare flyder. Der er ikke nogen lejer, der bliver skidt eller noget som helst. Vi kiggede på typehus, og min konklusion er, at det er meget marginale, ufleksible discountbar. Ja. Men du sagde før der med, at de ikke holder så lang tid. Hvad er det, der gør, at den kommer til? Nogle af typehusene er egentlig imponerende optimeringsprojekter. Jeg fandt et, hvor gangbroen op på loftet var en del af stabiliteten i huset. Jamen der ligger et stykke 25 mm højkvalitets krydsfiner. Hvorfor skulle man ikke bruge det til det også? Men det siger noget om, hvor meget magen man så har, hvis man får lyst til at lave en dør et sted. Glimt. Ja. Der er den floorplan, man får, og det er den, man kan lave. Og det kan som regel ikke engang betale sig at drømme om at bygge til den. Fordi så skal tilbygningen være meget stærkere, fordi det hul, man har lavet, fjernede en tredjedel af stabiliteten i bygningen. Alt er barberet helt ind til benet. Det ser meget fancy ud, det ser meget eksklusivt ud med downlights og bla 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 bla. Men det hele er barberet lige så hårdt det kan. Det er vitterligt det billigste produkt, de kan føre på markedet. Og der er stadigvæk mange problematiske detaljer i det, hvor vi gør, som vi plejede, og ikke skulle gøre, som vi plejede. Det er helt typisk, at man lægger EPS-plast under gulvet, under betonbænket. De her hvide flamingoplaster. Min fætter, som har hjulpet os med det her projekt, er bygningsingeniør og laver tilsyn på byggeskadestyrelsen. Han var inde i noget byggeri i Fyn, i Odense. Og så var der en lille gammel dame, som sagde, nå, nu er han bare, så kunne han jo kigge på, hvorfor hendes fodpaneler kravlede op. Jeg har sådan lidt, fodpaneler kravler ikke op. Men de sad sådan et stykke på gulvet i hendes stue. Fordi hele betongulvet havde sat sig. Fordi det EPS-plastik, man havde brugt, var ikke stærkt nok til det, man havde gjort. Og det var sådan noget med, at man halvvejs undervejs havde været nødt til at lægge lidt mere på, fordi der var noget og så videre, ikke? Og så var betondækket pludselig for tungt til den plastik, der var med. Så regnede jeg så lidt på det, fordi sådan er jeg jo. Så hvis nu man isolerer med 40 cm af det her EPS-skum, og lader være at forbinde betonpladen til væggen,
Det der andet en kuldebro, så det skal man jo aldrig sætte noget vand med. Ikke? Og så stiller flyet midt på stuebålet, så bliver det ikke vådt. Fordi opdriften i de der 40 cm beton er nok til at løfte betonpladen og flyet. Det har man så heller ikke tænkt på nogen steder. I praksis vil de der plastik blive kvast, og det kan man så ikke skifte ud, uden at rive ud sådan noget. Så vi har isoleret under gulvet med Leka i stedet for. Det er mekanisk meget stærkere. Og vi ved, hvor det holder, for det ligger i hundredvis af år allerede. Dampspæren, som man kaldte det i gamle dage, nu om dagen er det en luftspære, det bliver lavet med plastfolie og tape. Ikke almindelig plastfolie, ikke almindelig tape, det er med noget klistret af sted. Men det er stadigvæk plastik. Og om de holder 30 eller 40 år, det er anyone's guess. Jamen, kom bare til. En af de hårdsager, som jeg undrer mig mest over, det er, at man altid sagt, når man skulle grave noget ned ude i frit land, så var frostfri dybde 120 cm. Huse, det var 90 cm, fordi det var opvarmet. Men nu om dagen er fundamentet isoleret. Det er ikke en opvarmet konstruktion, men de graver stadigvæk kun 90 cm fundamenterne. Fordi sådan har man altid gjort. Hvorfor skulle det være forandret? Bare fordi vi har sat noget isolering, som, og så videre. Det der, det kommer til at give nogle huse, der får vand af islommer under hjørnerne, og så løfter de sig og knækker og sådan noget. Men det er sådan et helt klassisk eksempel på forskellen på den nye teknologi, man har indført, og sådan har vi altid gjort. Altså det første, man lavede, da man begyndte at lave luft til et hus, det var så at brænde elektrikeren bagefter og lave huller i det til at trække alle sine kabler. Og sådan noget. Der er sådan en læringsproces, og bygningsbranchen er ikke kendetegnet ved hurtig indlæring. Altså vi løber lige lidt på den måde, at det hus, vi har fået bygget, afviger på mange punkter fra, hvordan det firma er vant til at bygge hus. Og så begynder det at blive samspilsramt. De kan godt klare én ting, der er anderledes, men der er så to ting, der er anderledes. Så skal man pludselig til at tænke sig om. Og der har jeg altså i et par tilfælde kunne rende rundt over på byggepladsen og sige, det der går ikke, fordi der kommer en dør. og sådan nogle ting. Så det er passet ellers. Hvad for noget? Jamen det er passet ellers. Nej, de vil bare føre nogle gulvvarmeslanger inde i den der væg, men det der, det er et dørhul. Så var det ikke vist i tegningen, at de ikke skulle gøre det? Jo. Men de plejede ikke at kigge på tegningen på den slags, vel? Nå nej, men det er folk, der langt hen ad vejen gør de samme ting. Der, ja. Og når så pludselig kommer med noget, hvor de skal tænke sig om hele tiden, så vil der ske fejl. Så skal der holdes bedre øje med det. Jeg mener egentlig, at de fleste hus på at bygge sådan nogenlunde den kvalitet, de har gjort. Men ja. Man kan opgradere type hus. Det reklamerer de alle sammen meget med. Men det handler udelukkende om finish. Pænere og dyre fliser, pænere og dyre lamper, dyre køkken og sådan noget. Det er alt sammen overfladestof. Det rører ikke bygningsfysikken. Det vil de ikke røre ved. Man kan ikke komme og sige til dem, at vi vil godt have Aleka under gulvet i stedet for EPS. Nej, det kan vi ikke finde ud af. Og nogle af typehusene er vitterligt fabriksproduceret. Altså vi bygger vægelementer, kommer ud og stiller med en kram. Og så er det hele lavet på en fabrik, hvor de kan gå og lægge modstenen i fred og ro og godt være. I branchen er det her kendt som konebolig. Og hvis man er gravid, bliver det endnu bedre, fordi så er intet godt nok til kommende lille Peter. Hvis man så gør som os og bygger custom, så er det dyrt, det er langsomt, og det er 100% på noget af de håndværkere, man finder. Hvis man finder sådan, at det bliver sgu glad for i længden, så bliver resultatet. Penge løser ikke alle problemer, der vil jeg godt sige, det er ikke fordi jeg har prøvet at sælge jord, fordi så mange har jeg ikke af dem. Men jeg stødte ind i steder, hvor jeg ikke kunne betale mig for en bedre løsning, fordi det simpelthen ikke fandtes. Eller så var det sådan noget med, at så var det ikke godkendt i EU. Eller så var det sådan noget med, at det producerede de kun en gang om året. Og det havde de lige gjort, men jeg kunne komme med på listen til næste år. Håndværkerne er fortravlede, fordi håndværkere er fortravlede. Og selvom man lige for sig siger, at vi vil godt betale ekstra for, at det lige trækker vejret dybt og gør tingene ordentligt, så ligger det i rutinen for dem. Altså når de får fat i en sømpistol, så siger de ikke bok, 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 men siger bok, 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 bok. Og nogle af dem rammer, og nogle af dem rammer ikke. Men så er det. Byggevarer
er forbavsende ringe. Selv mursten er faktisk ringe i Danmark nu. Vi fylder dem med flyveaske og mange andre ting, fordi vi vil jo tør på rødlær. Så moderne mursten er meget mere skøre end en mursten, som vi kender og elsker dem fra vores barndom, hvor det er spildtidning. Visse krav kan simpelthen ikke opfyldes uden at bruge, hvad jeg kalder tvivlsomme materialer. For eksempel luftspæringen i et loft. Man kan enten lægge et betonloft, eller også kan man sætte sådan en plastikfolie. Der er ikke andre måder at gøre det lufttæt på. Og jeg havde ikke rigtig nerver til også at lave et betonloft. Så det er... Jeg synes egentlig, det er en trist konklusion at have draget, men vi bygger faktisk elendige huse. Det koster ikke ret meget mere at gøre det ordentligt. Det her, det er, hvad vi har gjort anderledes. Vi har funderet i 120 cm dybde. Det tror jeg, vi gav 11.000 eller 12.000 kroner for. Det tog et par timer mere med gravemaskinen, der skal nogle flere kubikmeter beton til. Vi har funderet alle indervæggene. Det vil ikke være nødvendigt, når hvis ikke man ligger 60 meter fra en jernbane, men fundere nogle af dem, sådan at I ikke har en kæmpe stor rektangulær betonplade, der kan stå og vibrere. Sørg for, at der er nogle fundamenter under dem, f.eks. under badeværelse eller noget i den stil, som bryder den resonansplade op. Der er mange moderne typehus, som har en egen frekvens i området 1-3 Hz. Og hvis man hopper på gulvet, så kan man høre den. Vi lagde Leka under gulvet i stedet på IPS-sko. Der er ikke nogen, der spiser Leka. Vi har lavet let gulvvarme, altså op i trælaget, i stedet for at støbe ind i betonen. På nær i vådrummet, der er det støbt ind i betonen. Fordi det regulerer hurtigere. Når man har et hus, der bruger så lidt varme, eller så lille energitab som det her, så inviterer man gæster, så skruer man ned på gulvvarmen, så går der 4 timer før gulvvarmen opdager, man er skruet ned, så er gæsterne gået, næste morgen har man koldt gulv. Når det ligger i trælaget, så regulerer det meget hurtigt. Vi har ingen gipsplader overhovedet. Det passer faktisk ikke. Jeg har sådan et stykke gipsplade, jeg bruger under loddekolben. Der var en forsker som fra DTU, som undrede sig over, hvor hurtigt der egentlig kom muk og skimmel på gipsplader. Så gav hun sig til at rode med det. Gik ud og købte en stak gipsplader i forskellige byggemarkeder. Og det sagde, fuh! Og så gav hun sig til at undersøge. Det er så fordi, det pap, man bruger til gipspladen, det er genbrugspap. Og det ligger ude bag supermarkedet i regnvejr 3 uger, før det blev hen. Så der er simpelthen indbygget skimmelkramspore i gipspladerne fra fabrikken af. I øvrigt, det er skide nemt at hænge ting op i gipsplader, det er ikke til at hælde dem ned igen uden at få sin krav. Så vi har ingen gipsplader, vi har de der letbeton. Tunge indervæg, letbeton, gasbeton, et eller andet. Lad være at bruge gipsplader på træskeletter, det er ikke noget problem. Så få stabiliserende og bærende væg som muligt. Det handler om at kunne bygge huset op. Jeg kan vælge N-1 af de skillevæg, der står i huset nu. Det er ligegyldigt stort set. Ej, ikke helt, men der skal mindst være en af dem tilbage til at sikre husets stabilitet. Alle de andre har ikke nogen konstruktiv effekt på huset i det tidspunkt. Så kan man skifte mening. Slå 2 værelser sammen eller lave et værelse mere, hvis det pludselig viser sig, at kongen går ud eller et andet. I store rum har vi lavet akustiske lofter i stedet for trælofter. Noget, der hedder troldtægt. Det ligner halm, der er døbet i betonvalle eller sådan et eller andet. Men det giver en rigtig god lys i forhold til trælofter i de store rum, hvor man kan sætte bestemt til at fast undertag. En krydsfinerplade med fastsømmet tagpap. Det er et glimrende tag i sig selv. Det holder 50 år uden teglen. Og det ligger der også op, når teglen knækker om 100 år. Så er det stadigvæk vant til. Det gør det også meget nemmere at montere solceller, for eksempel. Overdimensionere ventilationen og sørg for at have aktivt bypass på den. Dimensionen er notorisk underdimensioneret for små rørdimensioner, hvilket betyder støj og for lidt luft. Og så sæt stikkontakter og eventuelt Cat 6 over det hele. Vi brugte 200.000 ekstra på elindsatsen. I forhold til, hvor man bare får det minimum krav, som står i bygningsreglementet. Det er sådan en ting, som nu om dagen hænger vi fjernsynet op på væggen. Hvor skal stikkontakten til det fjernsyn, der er henne? Jeg skal have fjernsynet. Ja, hvis du er sikker på, at du skal have fjernsynet hængende, det er ellers en dumt sted at have en stikkontakt siden lidt på væggen. Vi har sat dem op. Altså langs listen op på loftet, eller bare op i
Nej, under loftet. På væggen under loftet. Ja. Sådan op i hjørnet. Altså for eksempel højtaler i dag. De vil typisk være trådløse, ikke? Men de skal stadig ikke have strøm. Så der sidder en stikkontakt i væk hjørnet. Ja. Hvad hjælp fik I til at lave det her i en arkitekt og en entreprenør eller en sygehusfirma? Den kunne vi komme tilbage til. Vores slutpris, lidt afhængig af, nu er der to rum i tre rum i huset, som tilhører mit firma, som gør regnestykket lidt anderledes. Så det er lidt svært at sige præcis, hvad det her egentlig har kostet set som privathus. Men vi ligger i størrelsesordenen 17.500-18.000 kroner per kvadrat. Og det er faktisk det, de fleste ender med et type hus, når konen har valgt fliser og blandingsbatteri. Så det behøves ikke koste mere at bygge ordentligt. Det kan godt lade sig gøre. Det vigtigste af det hele, det er at finde nogen til at lave arbejde, som man tager stole på. Jeg startede med at lave en bruttolist over alt, hvad der var af firmaer. Og så begyndte jeg at snakke. Vi har heldigvis 21 naboer. Naboen med trikkelnummer. Vi har mange flere naboer, end der bliver nogen af dem, der er lejlighed i. Og så begyndte jeg at snakke med alle, jeg kendte. Og alle dem, hvor man hører sådan en eller anden rejselshistorie om, at ja, det er jo så tredje firma, han har nu, fordi de andre gik for lidt, ikke? Sådan nogle ting. De blev strøget for lidt. Og til sidst, så var der et firma tilbage, som jeg... Det mest negative, jeg kunne finde nogen, der ville sige, det er, at de er ret travlt. Så ringede jeg ud til dem og sagde, kan I bygge et hus? Og blev mødt af en fyr, der hed Lars, som var et sår fornuftigt menneske, som synes, det skulle være et skidspændende projekt, og som løbende kom med rigtig gode indspark og idéer, og det eneste, man kan vende sig til, man skal hele tiden spørge, hvad alternativet er, fordi ellers får man bare sådan, som de plejer. Det er sådan en ting som underslags, der plejer man at sætte brædder, og der koster det 5.000 kroner at få Semprit-plader i stedet for, som aldrig rødner op og aldrig skal males. Men man skal lige spørge, om der er et alternativ, før man får det. Men HJ-huse er faktisk chefen for det hele, der sidder der. Det var hans far, der startede firmaet. Men faren mente ikke, at de havde brug for en rendegrav, og så startede sønnen sit eget firma og lejede en rendegrav. Nu har han to firmaer, det ene, hvor rendegraven og lastvognen er, og det andet, hvor... men han det er sådan et indmandschefen for det hele firma, som laver tingene ordentligt, fordi det er det, de vil være kendt for. Og han kommer kørende på alle byggepladserne regelmæssigt et par gange om ugen. Og hvis der ligger noget flyder, får de besked på at rydde op. Og hvis de kan se et eller andet, at det bliver noget lort, så begynder de på at lave det om fra starten af. For de kan lige så godt gøre det inden chefen kommer og siger, at de skal lave det om. Det skal være ordentligt. Og det havde jeg det rigtig godt med. Fordi jeg vil ikke, selvom jeg rendte i tid og utid, vi boede lige over på den anden side af vejen. Selvom jeg rendte i tid og utid, ville jeg ikke kunne holde øje med det hele. Så jeg havde brug for at få min sjælefred og for mit projekt, at håndværkerne var klar over, at det her skulle laves ordentligt. Og at hvis der var noget, som så dumt ud, så skulle de stoppe, og så skulle de spørge, og så måtte de finde en løsning, som kunne tage hjælp. Så jeg kan varmt anbefale dem. Det store problem er, at de kommer ikke udenfor til vest til jer. De gider ikke køre ind til København. De hænger for lang tid til penge. Det kan ikke betale. Det har formodentlig også noget at gøre med prisen at gøre, at jeg ikke har betalt dem for at sidde ned på Køgebrugsmødet. Det vi gjorde var, at da vi havde opgivet typehusfirmaen, så satte vi os og lavede en grundplan. Og fordi jeg er nørd, så skrev jeg en applikation til det. Det kan jeg godt lide. Så skal vi have nærsynet på her. Nu skal der også luft i sig. Det her det er Python TK-program. Og fidusen er, at så kan man jo så gøre køkkenet lidt bredere og se, hvad der sker ved det. Så det virker ved, at man definerer de her rum, og hvordan de hænger sammen. Og så kan man jo sådan sidde og mekalere med det, ikke? Og når man så finder ud af, at de skal hænge sammen på en anden måde, så må man så flytte det og lave det om igen. Det her, det var nummer 39, og der er vi sådan ved at nærme os den endelige konfiguration af huset. Øh,
der sker nogle ting, hvor huset bliver lidt større. Jeg havde sådan et problem med, at hver gang det her, der er det samlede areal 263 kvadratmeter, fordi hver gang jeg nåede op på 300, så store hus mente jeg jo ikke, jeg boede i. Indtil den dag gik op for mig, at ydervæggen, det er jo altså 50 kvadratmeter. Fordi den er en halv meter tyk. Så vi er inde på 319 i alt. Grundlæggende set ved at rykke det her derud. Sådan i store træk. Men det tog lige lidt tid at vente sig til. Omvendt vil jeg sige, man får en dejlig brede vindueskarm. Masser af plads til potplanter. Og når man så lige lægger en hynde derover, så ligger man egentlig også godt i solskin. meget. Meget. Men da vi så havde en grundplan på plads, som vi troede, vi skulle bo, så tog jeg fat i min fætter, som er bygningsingeniør, og så med hans hjælp og lidt udefra kommende hjælp, fik vi lavet det om til en 3D-CAD-model. AutoCAD 3D. Og der kommer så det med det digitale byggeri i vores, fordi den afleverer man så til sin entreprenør, og han sender den til betonelementfabrikken, og så kommer der 81 siders PDF-fil tilbage med en 2D-tegning per betonelement. Det kommer ikke baglæns ind i 3D-modellen. Så sender man den til bærfabrikken, så kommer der 183 siders PDF-fil fra deres træspær-CAD-program. Det kommer heller ikke baglæns ind i CAD-program. Så man ender ikke med at have en 3D-model i huset. Jeg har så min egen private 3D-model. Men den er ikke, jeg har ikke fået fyldt det hele ind endnu, og det får jeg sgu sikkert heller aldrig gjort. Nå, den der med internettet. Var nogen, der har løst problemet? Vi skal også vælge de to veje. Switchen er ikke god nok. Mm-hmm. Det der sker, det er, at den der headend, den står og slutter op pakket ud hele tiden. Og så ser jeg switchen, de der pakker komme ind på to interfaces. Så siger nej, den her MAC-adresse er her. Så når man pinger udefra i, så kommer pingesvaret med det samme, der er den ikke noget at flytte det. Der er meget stor sandsynlighed for, at den stadigvæk har headendens adresse på den rigtige port. Og dermed så bliver den ikke filtreret ud i modemet, og så går den ud. Mens når man pinger den anden vej, så går der 20 millisekunder, før svaret kommer tilbage. Og så ligger den 50% af tiden ned på den anden. Det er simpelthen en Atheros chip, der gør det forkert med min anden. Hvad er det for en switch? Det er en MicroTik. Sådan en lille 5-port plus en SFP til fiber. Så det vi har gjort, det er, at vi har gået fra den her konfiguration til den der konfiguration, fordi der ligger den der halvtomme koax til TV-signalet. Og så er jeg bare flyttet mit modem ned i den anden ende, og så på. Men den tog lidt tid at debugge, vil jeg godt sige. Der kan godt være, at der har været en enkelt broadcaststorm på et bestemt segment i Slagelse på Stofanet, mens jeg debugger. Det kan jeg ikke afhuske. Men det lykkedes. Ja, det er et spørgsmål. Hvor mange timer har du så lagt i det? Hvorfor det? Hvor mange timer har du så lagt i det? Det er jo lige meget, du har hobby. Jeg tror, nej, det er ikke blevet en hobby. Jeg tror, til sammen har min kone og jeg nok lagt 3 minutter. Der er blevet læst rigtig meget. Både hun og jeg. Det er overvejende mig, der har taget mig i bygningsfysikken, men hun er jo altså uddanningsingeniør også, så hun har også sin mening. Hun har taget sig meget af æstetikken i det, både fliser og gulv og alt sådan noget. Men der kommer også nogle materiale valg ind i det. Altså for eksempel, hvad er det for gulv, du lægger? Lægger du 8 mm med plastikcoating, eller lægger du 12 mm eller lægger du 18 mm? Men jeg vil tro, at tre årsværk er nok gået i alt. Hvor mange årsværk tænker du, håndværkerne har brugt? Det ved jeg faktisk ikke, men formodentlig noget i samme størrelsesorden. Ej, der er nok lidt mere. Der er nok gået 4 årsværk. Altså, nogle af dem, altså for eksempel, når du laver indervæggen på den her måde, så kommer der et par fyre, der kan det pisse og sætter indervæggen op på en dag. Er det lidt?
De har lavet sådan en timelapse af de satte betonelementer over. Den er faktisk genbrugt. Nu kan jeg ikke huske, hvor jeg lagt den. Jo, det er. Så får man spørgsmål, om jeg har noget at spille. Kunne den ikke, eller hvad? Den, Eller hvor de sætter væk op, eller? Ja. Det er en mobilkran. Det er en meget stor mobilkran, når han sådan får den rettet ud. Men de har simpelthen et tjak fra fabrikken, der kører rundt og sætter elementer op. De har været der i forvejen og sætte streger af og læg plastikbrikker og skruer og alle de der ting, det ligger klart op det hele. Har vi den orange regnfrak, jeg ved ikke hvad, som render over, og så billeder af alle mulige steder. Ja, måske en nabo. Ja, det må det være. Han går over på den anden side vejen på det tidspunkt. Men så kommer elementerne ellers. Stillet i den rigtige rækkefølge, stort set på vognen. Så skal de lige have, de virker sådan en mørtelpølse nedenunder, den bliver stillet i. Så det skal de lige have startet og blandet. Og så, så går de i gang. Vi kom lidt sent i gang, fordi ham fra kranen havde ikke fået besked om det. Men så kører det ellers bare hak i hak. Var det de der halv meter tyk nogen? Nej, det er... Nej, de er 12 cm tyk. Okay. Og så kommer der så 35 cm så længere som murstenen ude på. Ah. Ja, det er bare dem, der bærer... Det der, det er bare indervæggen. Ja. Men det er den? Ja. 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 Op fra bedsted. Og fabrikken hedder letbeton med H. L-E-T-H. Det er vel ikke for mig let. Jeg ved ikke, om han er familie. Hvad for noget? Hvad er forskellen på letbeton og gasbeton? Gasbeton er meget mere porøst. Og som regel uarmeret. Fordi det laver man simpelthen i blokke og skærer ud. Det her, det er, der er faktisk armering i, for at I kan transportere dem i primært. Så det er meget stærkere, det her. Gasbeton, du bygger op på stedet? Altså gasbeton får du bare som store klodser, som du så stiller op. Ja. Altså her, der er udsparinger til stikkontakter og alle de der ting, de er lavet i formbordet, hvor de støber betonelementet. Jeg har et lille spørgsmål. Hvis man ikke har nogen forstand på byggeri, så skal man ikke blive mange danskere. Tænker du, at der er nogle steder, hvor man kunne få noget hjælp? Altså, er der nogle ingeniører, der siger, overlad det til os, som... Det er der rigtig mange, der siger. Spørg mig, hvordan du gør. Altså, hvis ikke jeg havde bestand på huset, ville jeg ikke turde købe et hus, der ikke stod der. Yes. Fordi det projektmateriale, der blev leveret, er som regel kun marginalt mere troværdigt, end folk, der prøver på at sælge dig bitcoins. Siger du, at de ikke er troværdige? Har du været indsatsen værd? Bestemt. Jeg ved, vi er jo ikke meget glade for resultatet. Jo, vi har boet der et år nu. Jo, jamen, det er først, at jeg boede der 100 år, du ved, at det er. Til den tid er jeg nok et gammel mugge. Nej, jeg synes bestemt, det har været resultatet værd. Vi har fået et godt hus ud af det. Og jeg synes, det har været indsatsen værd. Men jeg kunne aldrig drømme om at gøre det igen. Og jeg har ikke fået mig en ny hobby. Altså, jamen, det var jeg sådan lidt i tvivl om, jeg gik hen og fik mig en ny hobby. Så, så er det lige frokost, og han skulle lige smøre et eller andet program. Åh, frokostpause. Der kommer en sjov en herovre ved køkkenet lige om lidt. Der kan I se, den kommer ned. Og så der, har vi VVS'eren lige sat nogle rør lidt anderledes. Så skal den lige op, og så kommer der lige med vinkelsliven og sådan ned igen. Hvor lang tid har den været billedet? Hvorfor? Hvor lang tid har den været billedet? Jeg kan ikke huske, hvad hastighed den her film den kører i. Men så skal vi være sådan bare ud og fikse det selv, eller? Altså, kom blandingsbatteriet ved siden af, altså. Men de har lavet en udsparing i betonelementet.
altså rørene kommer op af gulvet hele inden, sådan så de kommer op inde i væggen, ikke? Det er jo sådan, de pulset ind der, ikke? Og de har jo så lavet en udsprang, der skal passe, men når det så ikke passer, så må de jo lige med en vinkelslive lave, så det kan være der. Kunne de få udsprang? Altså det er jo fordelen ved det der letbeton. Ja, de er jo så nemt rettet til. Jamen det er meget blødere. Der er sådan en rockstar. Der var det. Ja, der lige. Altså det er meget nemmere at arbejde i end en rigtig beton. Altså du kan bore i det med en almindelig slagboremaskine. Du skal ikke nødvendigvis have en borehammer på at bore i det. Det er rigtig tungt, at man har sådan en bosshammer på, og laver bare mindst hul i det. Ja, altså, det er slet ikke. Altså bare en almindelig sådan en batteribore med slag kan lige bore i det her. Jeg ved ikke, hvor nogen fatter som store, det står mig stadigvæk i hænderne. Altså, der er nogle af de der, altså nogle almindelige boliger og sådan noget, da man i... Så laver de lejligheder med betonloft? Jamen, da man i starten af 80'erne havde forstået, hvad det egentlig var, man foretog som med beton, så begyndte man at lave nogen, hvor man lavede det rigtig god beton. Det ved jeg, at der er mange steder, laver de færdige betonlofter i lejligheder. Lamper tager tid ud siden. Hvordan skal folk hænge lamper op? Det er ikke der. Fisk bunden. Det lykkes sig. Det koster 150 kroner altså. Men man er faktisk begyndt at lave en stor flag, men man er faktisk begyndt at lave beton til boligbyggeri ringere igen. Netop fordi man kunne ikke bore i det, når folk skulle lave. Morbær er jo inde i Albertslund. Hvorfor? Den der bygger det bedste beton. Det kunne sige, at man bare, hvis du sidder en røglampe på betonlås for lejligheden, så kører bare knækket ud loft, og så sætter røglampen der. Ja. Hvorfor bruger man ikke så ikke mere det her let beton? Jamen det gør man også efterhånden, og han vil hjertens gerne sætte mere af det deroppe. Ja, selvfølgelig. Men beton har sådan et rigtig dårligt ry i Danmark, fordi det er sådan nogle grimme klasser fra 50'erne, ikke også? Og det er synd, fordi beton er i virkeligheden et utroligt fleksibelt materiale. Jeg havde nok heller ikke bygget af beton, hvis ikke jeg havde siddet som fagmedarbejder inde på Urevisingeniøren, sammen med Danmarksmesteren i beton. Ingen gang til. Altså, jeg har været fagmedarbejder inde på Urevisingeniøren, ja. Og en af de andre fagmedarbejdere er Christian Munk, som er Danmarksmester i beton. Det er ham, der skrev opskriften til Storebæltsbroen og Øresundsbroen, og nu er det i gang med filmforbindelse. Og han holdt sådan en lille promptoforedrag om beton for os. Hvad beton egentlig var, og hvad det egentlig kunne, og hvorfor man brugte det så dumt så mange steder. Og det var det, der lidt inspirerede mig til, at man faktisk godt kunne bruge beton i boligbyggeri alligevel, hvis man havde tænkt sig om at få. Hvad har du så tænkt dig at gøre i stedet for beton? Jeg ved det faktisk ikke. Jeg er ikke sikker på, at jeg havde bygget her, hvis ikke jeg kunne bygge noget i den her stil. Fordi jernbanen ligger vidderligt over bag de træer derovre, der ligger Korsør Slagelse. Så er jeg ikke sikker på, at jeg havde bygget det rent støjvibrationsmæssigt. Ja. Har du målt radon nu? Jeg har lavet radonsuger, jeg har målt, og der er ikke noget. Er det ikke et krav også, at det skal være der i dag? Eller der skal gøres et eller andet, ja. Og så er det igen ikke. Det de gør, det er at smide en plastikdue og støtte beton ovenpå. Ja. vi har lavet et radonsuge, hvilket vil sige, der ovenpå lekanen ligger ligesom en drænslange. Og så står der rør op ude i hjørnet af garagen, op igennem taget. Det er der lidt varmetab ved. So fucking what. Hvad kalder du det? Et radonsuge. Skal der sidde en aktiv suge på, eller er fise det, bare? Det, normalt vil det bare fise op. Du kan i nogle bygninger have brug for at sætte det aktivt. Hvis bygningen ikke er ret stor, hvis nok. Så er det der det næste, du skal have en tæller på derude, og så er lidt sug på at måle lidt på det. Hvad er et radonsug? Et radonsug er sådan, at du suger radonen under gulvet op og skyder ud igennem taget, i stedet for at den kommer op igennem stuen. Hvad er radon? En radioaktiv gas, der er en naturlig jord. Radon er en radioaktiv. Radon er en gas, der opstår ved henfald af radium, som er i alt granit. Okay. Ja, og det vil sige, at alle steder, hvor du har en undergrund, der består af granit, ler eller grus, siver der radon op igennem undergrunden. Og det henfalder med en beta-partikel, og de er ikke sunde. Okay. Specielt er de ikke sunde for folk, der bor sammen med ryger, men ikke selv ryger. Af en eller anden årsag, ryger har til synligheden så meget tjære i lungerne, at det kan stoppe beta-partiklen. Men deres familiemedlemmer ikke får lige så meget tjære, og det får mere udsat. Altså der er mange steder, hvor det er større problem end i Danmark, men det er et problem i visse områder af Danmark. Blandt andet Slagelse, hvor vi ligger på en lærknop. Men så der ligger
der ligger bare noget sådan det rør der, det hjælp, det er sådan bare det er det nemmere vej for det at komme ja, op og så. Det okay. I stedet for at skulle igennem sådan en lag beton, ja. Så kan vi bare skulle den vej op igen. Og det der sker, det er at der simpelthen opstår overtryk i gulvkonstruktionen. Og så bliver det presset igennem rammen af betonen normalt. Så ved at sætte rør, så udligner det trykket. Og så. Ja, okay. Det kommer jo også måle. Der er jo kommet de der helt sprit nye målere til det. Så ja, men jeg en af mine venner er skolelærer, og hans fysiksamling havde tilfældigvis købt sådan en. Den havde brug for at vide, hvor meget retterne var her i hans hus. Og den lånte jeg, og jeg kan reelt set ikke måle forskel på udenfor og indenfor. Så. Er der afsluttende spørgsmål, eller så tror jeg, vi skal sætte spørgsmål. Så vil jeg sige tak til Poul Henning. Thank you.